Socialrådgiver er en mega fed uddannelse, fordi der er så mange muligheder. Du kan komme nærmest alle steder hen. Jeg drømmer om at komme ud et sted, hvor jeg kan gøre en forskel og kan bruge de kompetencer, jeg nu har med mig. Og finde ud af, hvad er det for en type socialrådgiver, jeg gerne vil være.